Så vi skal lige have den op, inden vi filmer. Vi er faktisk nødt til at filme. Ja, så det er Er du klar? den, Bobler, du skulle til den at sige filmer. svævende sæbeboble, som nu har svævet i 20 minutter. Det har den. Til ære for Nora, og det er samarbejde med Stella. Ja, det falder lidt ud, men det er Ja. fordi, det er meget vigtigt, at eksperten er Det er håndholdt kamera. så Det er sejt. dogme. Det er dogme. Du både filmer og er ekspert Ja. samtidig. Det synes jeg er ret imponerende. Ja. Og så det er Nora. Nora er også med. Pust! Ja, Sådan, så flot. Nora. Se nu der. Og det er sådan holder man en kæmpe boble gående. Og man kan måske se, at der er små sprængninger i den. Jeg ved ikke, om man kan se det. Kan man fornemme det? Jo, lidt der. Ja, man kan også se, at det bliver mindre, så det var i sidste Det var uge, godt, vi at- fik filmet at den. du fik filmet Den er den. ved at Men vi implodere. ser nu, hvordan den imploderer. Det er et godt ord. Ja. Ikke eksploderer. Har du set det, Nora? Nu kan den sig. imploderer. Ej, jeg tror ikke. Ej, nu Og kan den ikke mere. Men Så den glemmer vi aldrig. vi må Og hvad sige blev tiden? 23 minutter i alt. Sådan. Det er Tak stort. for kampen. Selv tak, det glemmer vi aldrig. Det var dagens store oplevelse. Ja, det var det virkelig.